Kan man lige få en måling? Kan vi få en måling her? Hvordan er humøret? Det er godt. Du tør heller ikke sige andet. Hvad siger spejderpigerne her? Det kører simpelthen. Med den instruktør, så skulle man ikke tro, vi har lavet alt. Nej. Må jeg spørge om noget? Gerne spørge noget. Hvorfor er det, du er her i dag? For at tjene penge, så fodboldpigerne de kan komme til USA. Jeg troede, det var Hawaii. Eller Hawaii, Ja. eller... Endnu bedre næsten. Nu har du fået varme. Jeg har fået varme. Det er PST Fitness. Det hedder Stram Op. Og det går vel det der med at stramme op. Og I er velkommen i morgen igen til en prøvetime. Og man skal holde pauser indimellem, ellers så virker det ikke, har jeg hørt. Nej, det er lige modsat her. Okay. Men man skal huske at drikke. Ej, hvad har jeg lavet det?